Se, mange spørger, hvordan man strikker med tynde tråde, når man strikker på maskinen. Her har jeg 3 tråde, og når jeg strikker med 3 tråde, så kan du se, så giver det alligevel en volume her på mit striktøj. Og grunden til, at jeg strikker med de tynde tråde, det er fordi, at de tynde tråde, de kan lægge sig ved siden af hinanden her ned i nålekrogen. Hvis jeg strikker med en tyk tråd eller en tråd, der er tvistet, som et almindeligt håndstrikgarn, så kan det være et problem for den lille nåletunge at lukke helt omkring garnet. Og når man så kører slæden hen over maskinen, så vrider man den her lille nåletunge i stykker, fordi den ikke kan lukke helt sammen omkring garnet. Og når nu, at man så kører med 3 tynde tråde, eller tynde tråde i det hele taget, så kan man se her, at det ligger sig fladt ned i nålekrogen. Og dermed er der også plads til, at den her lille nåletunge her, den kan lukke helt i ude i enden af nålen her. Så derfor så kan man strikke med måske 4 tråde, nogle gange 5 tråde, det kommer lidt an på, hvor tykt garnet er. Men hele tiden skal man tage højde for, at den lille nåletunge skal kunne lukke helt rundt omkring det. Og det er derfor, at det er bedst at bruge det tynde garn, og så kan man strikke med flere tråde, men alligevel giver det en volume i sidste ende. Her kan man se, at der har jeg alle 3 tråde i samme trådfører. Og hvis man har sin trådfører her, eller sin trådstrammer herop, hvis den er strammet til, så den løber fint her igennem, så kan du sagtens strikke med 3 tråde, og det er faktisk det bedste, når man strikker på maskinen.